Jeg hedder Ask. Jeg har en teori om, at Uffe er skyld i bygmesterens død. Det vil jeg gerne bevise. Men jeg har ikke beviserne. Hvis jeg har dem, så kan jeg gifte mig med bygmesterens kone. Og så kan jeg blive bygmester. Gå ud i landsbyen, spørg omkring, find ud af, om Uffe har slået bygmesteren ihjel. Når I har nogle informationer, så kom tilbage til mig.